Henrik Poulshop her. Jeg sidder med ASICS Blast FF3. Non-marking ydersål med dybe riller, der giver dig rigtig godt greb i banen. Og hvor at vi på den her model har en lidt andet torsionssystem. Det hedder nemlig Turn Truss, og det er egentlig et torsionssystem, som går op på helt på siden af skoen her. Det er et system, der er med til at give dig ekstrem god hold og styrke i din retningsskift, når du bevæger dig, sætter skoen ned, og så bevæger dig modsat retning. Den holder dig ligesom på ydersiden. Mellemsålen er produceret i Flight Foam. Det er ASICS signatur EVA-skum, som er gennemgående, en lille smule højde her på hælen, og så den helt flad i forfoden, så du får masser af kontakt med gulvet i den her sko. Upperen er produceret i et stykke net, eller vævet materiale, og så er den tilsat hot melt over hele skoen for at give den ekstra slidstyrke hele vejen. Det er et soksystem, det vil sige, at der er ikke nogen pløs, så det er en sko, når du får den på, så sidder den ekstremt godt på foden. Skoen er henvendt spillere, der er ekstremt dynamiske, hurtige og eksplosive. Det er en sko, som er ekstremt tæt på gulvet, og her har man ikke proppet en masse blødt materiale ind i mellemsålen, men man har holdt den til den her helt flade mellemsål, som gør, at du får en ekstremt god føling med gulvet. Skoen er medium i bredde, og det vil sige, at den er faktisk en lille smule på grænsen til over også at være bred. Så har man medium eller brede fødder, så kunne det her meget vel være skoen til dig. Køb den på H-Shop.